Kan I søge de mennesker? Det ved jeg ikke. Kan I søge de mennesker? Det ved jeg ikke. Kan I søge de mennesker? Hvad det? Kan I søge de mennesker? Det ved jeg ikke. Hvad det? Nej, søg! Den store abe! Den er større end andre abe. Det ved jeg ikke. Hvad det? Det ved jeg ikke. Hvad det? Der er dinosaurer på øen, de tager en fucking abe med hjem. Hvad laver den? Ej, en dinosaurus, det må jeg nok sige. Den er grøn i betræk. Gå lige lidt til siden. Nej, søg! Den store abe! Den er større end andre aber. Gå lige væk, kedelige dinosaurus. Jeg skal se den store abe. Nej, du skal ikke køre på et julecykel og jonglere nu. Skriv med dig, kedelige dinosaurus. Jeg skal se aben, der er stor i størrelsen. Jeg synes, det havde været et fedt twist på King Kong-historien, hvis de var kommet hjem til New York, og det viste, at King Kong var bare en helt almindelig gorilla. Det var bare dem, der var skrumpet ude på øen, ikke? Så alle folk havde stået rundt omkring. Søg de mennesker! De er mindre end andre mennesker. Flyt dig, dumme almindelige abe. Jeg skal se de små mennesker.